Nu skal vi så se dem. The Dimes, det er et herligt dansk band, som spiller rigtig god svingende musik. Og til aftens emne har de faktisk valgt en titel lige nu, som vi skal lytte til, der hedder Wild One. Mine damer og herrer, velkommen til The Dimes. All night long.
I can't change the way you're riding on the road tonight away. You know that it's strange to keep me rocking, but I'm sorry I can't change. Oh, yeah, yeah, yeah. Sorry, I can't change the way you're rocking on the road tonight away. I know that it's strange, we keep on rocking, but I'm sorry I can't change. Keep on rocking. I'm sorry I can't change. Keep on rolling. I'm sorry I can't change. I'm sorry I can't change. Keep on rocking. I'm sorry I can't change. Sorry Can't Change, og det var titelnummeret fra seneste album fra The Dimes. Og Øjvind, velkommen til. Jo tak, mange tak. Se, der er jo faktisk nyt på vej fra bandet. Hvad er det, der er ved at ske? Ja, vi laver en CD til snart igen. Det gør en CD, der kommer til at hedde Cool Cash. Ja. Meget apropos, ja. Som vi plejer, ikke? Jeg vil sige, det er en fornøjelse at være med igen med det. Det er altså, det var da godt at høre. Ja. På kanalen. Og I passer fint ind i dag, fordi I er til sådan lidt vild musik på en eller anden måde. Vi så jo lige den der hårslammer, I lavede. Ja, det er jo, vi er store fan af Muppet Show, det er faktisk det, der kommer fra. Det er det. Der var nogen her, der bød på Butthead og sådan noget herinde. Nå, okay, der er altså alle mulige varianter. Ja. Men det er rock'n'roll. Men Øjvind, I er nogle glade gutter, der elsker at lave musik, og The Dimes er faktisk ikke et nyt band. Ej, vi har lige fyldt 4 år. Ja. Altså, jeg er så lidt ældre, men altså, i bandet fyldt. Hvordan klarer man sig her i Danmark, når man skal spille? Man slås med alle de andre. Ja. Mod alle de andre og med arme og ben. Ja. Rundt på albuerne. Kan det være svært at få job så? Ja, vi får mere og mere at lave jo, ikke? Ja. Det er jo altså op til hver især et band for. Og måske også, hvor meget man går ud og viser fladet, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig, men nu er det eneste, jeg laver så. Ja. Så jeg sidder derhjemme hver dag og sørger for de ting. Og promoter bandet. Det kan jeg tro, jeg gør. Ja. Ringer til dig. Ja, lige præcis. Simon, nu sidder du på Muffes her. Hvad synes du om Harley'er? Jamen, det er flotte cykler, men jeg vil hellere have sådan en Trans Am eller sådan noget stil. Ej, så er det, vi skal have det der men det er dog amerikansk. Helt klart. Det er dog amerikansk. Men det er også godt lidt Toyota og sådan noget. Det er jo ikke så. Nu er vi helt over. Ja, nu er vi helt over med nu skal vi slet ikke snakke mere. Simpelthen. Amerikansk lyd. Lad os lige komme tilbage til lydsiden. Hvad musikstil skiller The Dimes i grunden til? Hvad er det for noget musik, I godt vil levere? Jamen, det er jo sådan
basic rock and roll, vi laver, ikke? Ja. Altså, der er så mange bands i dag, der laver sådan noget med, hvor de er så dygtige på at spille så hurtigt, ikke? Så vi hellere sætte farten lidt op, og så gøre det lidt mindre teknisk. Ja. Og så... Nu er det jo sådan op i tiden med unplugged musik. Ej, det gør vi aldrig. Det var ikke noget for The Dimes? Nej. Der skal noget ordentligt lyd på. Ja, det skal jo være højt. Ja. Hvor er det som oftest, I er ude at spille? Kunne det for eksempel være i klubregi? Ja, det er tit, at der er folk, der kommer fra MC-klubber og siger, hey mand, skal I ikke ud og larme lidt for os en eller anden hverdag, eller et eller andet, når de nu holder et eller andet træffer en eller anden, ikke? Ja. Det er slet ikke uhørende. Så jeres musikstil, den kan godt gå ind og matche på? Det passer uden tvivl til sådan noget, ikke? Og nu hørte vi også, der var tidligere programmet, der Steppen ude på sådan noget, ikke? Det holder jeg også meget af, så det... Ja. Okay. Så det er klart, det hænger sammen. Rock'n'roll har altid hørt sammen med Harley og junk food. Og junk food. Det er slags ting, ikke? Så Øjvind, ved du nu hvad? Ved du hvad, vi to slutter af nu med at sige, at jeres nye album er på vej ud i handlen om ikke så forfærdeligt lang tid. Det var altså lidt endnu. Vi går i studiet i sensommeren og laver den. Nå, så august-september, så er der vi må leve ferie. lidt på vores fortid indtil videre. Det er også godt nok. Simpelthen. Vi har fået 2 numre fra jeres sidste album her i aften i hvert fald. Tak til dig Øjvind, og fortsat held og lykke med jeres musikprojekt.